Og god aften. Lad os bare komme videre. Jeg har lige lavet 2 videoer. Men det gør jeg jo hele tiden. Jeg har lavet 16.000 videoer til Mongo TV. Det er jo helt hul i hovedet, jo. Klokken er 5:30. Lad os få stegt de åndssvage cocktailpølser, der har ligget nærmest en måned. Den der lille pakke cocktailpølser har nærmest ligget en måned. Den her, den udløber den 17. her. 17. 6. Det er så nærmest i morgen eller sådan noget. Det var min plan, at jeg skulle dele dem op i 2 og spare og sådan noget. Men ved du hvad, vi spiser bare alle sammen nu. Og skal jeg kogge nogle pastaskruer om. Det kan vi også gøre i den anden gryde, tror jeg. Nej, den har jeg så smidt ud. Nu skal jeg bruge den der lidt klamme gryde. Men lad os få noget margarine på stegepanden først. Det er en lille madskole. Og vi skal spise alle de der pastaskruer. Lad os bare putte en kogen portion pastaskruer. Nå, der ligger noget olie. Nå, der ligger noget, der er skåret af her. Fint nok. Lad os bruge det. Der er også, en pose parmesanost, der skal spises. Og så er hele fryseren jo også proppet. Det er fordi, jeg laver kun varm mad hver anden, tredje, fjerde dag. Så... Men det er der i hvert fald rigtige pølser her. Skal vi skære spidserne af dem, eller muligt? Skære dem ud i 3 stykker hver. Det er jo ikke smeltet nu, så lad os lægge dem op igen her. Vi skærer dem lige ud i 3 stykker. Ja, nu falder det på gulvet og ned i en klur og alt det der. Faldt ned i min flaske. Arh, der er ikke så mange af dem, skyller vi lige af her. Yes. Lad os skære enderne af den her, så skærer jeg dem ud i 3 små stykker. De skal jo bare sådan, de skal bare brunes, de skal jo ikke sådan streges, de er jo færdige. Man kan også bare spise dem, som de er her nu. Yes, jeg tror jeg skærer de der spidser, der er sådan nogle små, små spidser på her, tror jeg. Jeg har lyst til at skære dem af her. Det vil lige tage lidt tid, fordi der er mange af dem her. Men så kan vi også springe over, og så skal jeg vaske den der gryde af her. Vi kan vaske den af her. Den her bruger jeg til at måle pastaskruer op med. Og så kan jeg tage rester af lige en rest af noget ketchup. Kan tage det og så smide resten ud. Lad os vaske den af her. Og jeg bruger den her til at måle ketchup op med. Nej, måle pastaskruer op med. Som vi har her. Ikke for mange og heller ikke for lidt. Jeg skal bare sådan lidt under kanten. Jeg tror, det fint det her. Ikke helt op til kanten, så bliver det for mange. En på gulvet her, smider vi ud her. Nej, det skal bare lige op til kanten her, men jeg skal vaske den af her. Jeg kan godt ligge smide de andre. Nu er det sådan noget, der er smeltet her. Jeg kan smide den ud her.
Det er sådan ikke det hele, så skal vi vaske en tallerken af. Men vi kan godt optage... Kan du godt optage, at jeg skærer ind af de pølser her? Det er jo sådan, jeg laver mad, jo. Tre små stykker her. Jeg tror lige, jeg holder dem her, fordi jeg kommer til at tabe dem hver gang. Jeg tror lige, holder dem her. Så må jeg smide alle sammen op på en gang. Så må de bare ligge her. Det er ikke nogen, jeg køber. Det er nogen, min mor købte. Jeg tænkte på, at hun skulle købe noget, jeg kunne bruge til mine pastaskruer. Kan jeg selvfølgelig bruge de her, men de koster... Ja, vi skal bruge almindelige pølser. De er tykkere, de er nemmere at skære. Så jeg vil ikke selv have købt de her, fordi jeg kunne bare købe en pose billige pølser til et par 20 kroner. Og så tage 3-4 af de der billige pølser, 3-4 grillpølser og skære ud i skiver. Yes. Men der er nok ikke mange, der gad at spise noget mad her. Men jeg er ikke så fin på den. Det er fint nok til mig, det her. Det er jo varm mad på en måde. Men det der er minimum, det er pastaskruer med ketchup med lidt stegte cocktailpølser henover. Kunne selvfølgelig have de løg, kunne sagtens have stegt to løg og... det gider vi ikke nu, for det gider ikke mere. Jeg gider ikke mere i dag. Jeg har brugt så meget tid igen på det der Anders Andblad og kasser og sådan noget, men jeg er meget glad for, at jeg har gjort det. Jeg er kommet i gang med at kigge på de ting, men jeg har mest tror bare lyst til bare at give det væk, til en genbrugsbutik. Fordi så skal jeg ikke gå og spille, så er de væk, og så skal jeg ikke spekulere mere over, hvad jeg skal med de ting. Fordi så er der ikke mere. Ja, selvfølgelig det her ved den top pølsestykke mere. Ja, der ligger alt muligt. Det, den spiser jeg altså ikke. Tre og vi noget mere. Vi skal godt sætte mig på gulvet og skære dem. Jeg skal bruge den her. Den har stået her 10 dage med alle mulige bestik i, og den er nok ikke så lækker. Yes. Lad os vaske en pusse brug, der ikke ryddet her. Det her kan jeg ikke stå og vaske op nu. Lad os forsøge at vaske den op. Der skal bare noget koldt vand i. Jeg lige vaske den sådan op der. Den har stået her mange dage. Jeg har stået over en uge bare med og i varme her. Yes. Lad os få noget koldt vand i. Vandet bare koge, og så skal de lige koge 10 minutter.
det vand skal jo helst fra her. Så tænder jeg på vandet her. Sådan her. Og put de pastaskor ind her. Og noget salt. Rigeligt med salt. Jeg skal også putte lidt salt på det her. Så skal vi bare have låg på. Yes, så skal vi vaske en tallerken. Nu gider vi ikke mere. Yes, godt.